Et lommeur. Mit lommeur. En rigtig flot fyr, hvis jeg selv skal sige det. Ikke sandt? Hvem er du? Kan du se mig? Hvad? Hvad? Forsvind herfra! Hvorfor kan jeg ikke røre dig? Det må have noget at gøre med, at jeg er et spøgelse. Der er nogen, der siger genfærd eller ånd. Jeg foretrækker Melchior, for det hedder jeg. Jeg drømte om mine forældre. De sagde, at jeg var på rette vej, og det var så virkeligt. Jeg troede på en måde, at dine forældre også var spøgelser. Nej, jeg er det eneste spøgelse her. Hvordan blev du egentlig et spøgelse? Aner det ikke. I 14 år var jeg en ganske almindelig dreng, og så blev jeg pludselig et spøgelse.